ligger godt der. Og så er den ind over stregen. Og målet kan overstå. En god mulighed der til OB. Lukas Andersen. I muren, og returen, og ved at stå i spidsen alene. Og lige lidt til gengæld. Rigtig, rigtig godt det her OB. Skal vi 3-0? Det skal det da! 3-0! Godt lavet af Patrick Christensen! Patrick Christensen! Fossum får muligheden igen. Lukas Andersen vinder på en tallerken. Patrick Olsen! Patrick Olsen flyver på en... Oh, det lille felt hen omkring keeperen, og Kåre kommer til værs! Her aflevering dybt. Lukas Andersen igennem. Han chipper den afsted. Holder og kort ind i kampen. Lukas Andersen! Pålægger en opføring og står i Torby! Smart bold af Lukas Andersen. Kusk for fat i den. Kusk! Ja, han gør det. En mere! Så er det stadig 2-0 til OB. Nu til Lukas Andersen. Igen fast over med mulighed her til OB. Og 1-0! Van der Dreyer! Godt af Lukas Andersen, dejlig glidende løb, og det ender med et godt mål. Selvmål derind. Tænk, at der bliver ramt. Den bliver ved med at tro på den. Kommer det heller ikke igen. Andersen er indkastet. Til land og tilbage. Så sejler ind, så scorer han min sanden. Ja, så er Fossum fri. Ja, den bliver farlig. Den bliver Fossum! 1-0! Skal vi lade den her med. Lukas Andersen frem til Prinsa. Prinsa! OB med god mulighed. Overtal over for Horsens Lukas Andersen. 1-1! OB har scoret. Prinsa efter en kamp, hvor han har kæmpet lidt med det, står han det rigtige sted. En aflevering frem mod Lukas Andersen, og så bliver det til 5-0. Og nu er det totalt sammenbrud for Hobro. Godt spillet. Almand stadigvæk. Den flade bold ind. Åh, den er der. Der er mål til OB. Almand ind i fødderne på Lukas Andersen, som jubler sammen med OB-fansene. Godt pres her. Stor fejl af Halsted. Mulighed her til Van Wert. Van Wert afslutning bliver blokeret. Så stor chance til Lukas Andersen. 1-0 til OB. Thorsten kigger på uret. Får lige indlægget her. Og det glimrende mulighed her til OB. 2-0! Igen Lukas Andersen. Det bliver Lukas Andersen! 2-0! Som Lukas Andersen skal bruge. Her går han til bolden og tager... Hey! En fantastisk afslutning på frisparksituationen her. Lukas Andersen, han er specialist. Hvilken spiller vi får glæde af i Superligaen? Forhåbentlig. Er en lang tid fremover. Nu tager fat i bolden. Få lidt ro på, og så skal han ind og... Ja, okay. Og mens vi siger det... Andersen løfter den for ind i mål!
klasse fornægter sig ikke. Lukas Andersen. Nu skal vi lige se, hvad de kan gøre ved situationen her. Det er Lukas Andersen, der er helt fri igennem. Lukas Andersen, 2-0 op i. Og endnu en gang Lukas Andersen. Og der scorer han, så er det første mål for OB i 4 Superliga-kampe. Og man kan godt mærke forløst. Ja, Lukas Andersen. Og han scorer. Lukas Andersen og bringer OB foran. For OB er det en god mulighed. Skal det være 4-0? Ja. Lukas Andersen med en griber. Kampen er med. Han spiller den. Gør han det? Nej. Han har kæmpe muligheder. Han scorer til 4-0. Lukas Andersen. Det er spændende. Det er et skidt bold af Nyman. Lukas Andersen med muligheden for spids. OB's kaptajn giver dem en føring efter bare små 9 minutter. OB bølger derude af Lukas Andersen alene igen. OB udstiller AC Horsens. Taler sidst i kampen her. Det første kamp, hvor Lukas Andersen får den vislet ind under den talentfulde OB-målmand. Til OB er i hvert fald en konstatering, og han scorer. Lukas Andersen drænger op i foran med 3-2. Kalle Jonsson står inde bag muren og kan ikke gøre noget. Det er dejligt sparket ind af OB-anfører Lukas Andersen. Som ikke er rigtig kommer altså retur med det samme igen. Det gør den nemlig der til Lukas Andersen. Lukas Andersen bevæger sig igennem, som det er 3-0 til OB og det. Den kommer hele vejen til Lukas Andersen, ikke offside. Andersen med muligheden venstre og højre. Venstre! Van Verden bliver skudt afsted. En god aflevering. Han hætter på tværs til Lukas Andersen, der løfter den elegant i mål! OB's talisman er tilbage! OB gør et seriøst udfald mod en kvalifikationsplads til Europa. Skal den slags lykkes, så skal ham her være med. 1-0. Jeg er utrolig glad for den mulighed, jeg har fået i OB igen. Føler, det har passet perfekt i forhold til både det sted, jeg har været i mit liv og i min karriere. Og så bare at kunne spille og få ansvar og få lov til at gå forrest. Altså det siger sig selv, at det er en rigtig fin milepæl, og det er noget, som man vil se tilbage på også på et eller andet tidspunkt. Det er jeg stensikker på.